Ja, det er lidt svært herinde på Roblox, og fordi Rulli, jeg kommer op og dem, der følger er lige om lidt. Kriminelle, de bliver Jeg, taget. vil gerne have noget mad, jeg har kun et liv tilbage. Er dig, der er Bol 04? Ja, Bol 04. Okay, du får en mad her. Stop. Må jeg blive politik? Hey, dig der, gå lige væk. Det ved jeg, jeg er over ved banken. Ja, det er jeg på hotellet. Station, station, melding, skift, Jesper, det er dagen, at blive set i nærheden af banken. Det er rigtig RP. Station, station, melding, skift, Jesper, det er dagen, forlader banken. Ved ikke helt sikkert, men jeg tror, han forlader det, fordi han tror, jeg har hørt ham min melding. Skift. Ja, det tror lige frem. Jeg går lige på toilet. Station, station, Jesper går tilbage til banken. Han gør det fuldstændig modsat af, hvad jeg gør. Jesper, kan du komme tilbage? Hvor løber han hen af nu? Han er i nærheden af banken, åbenbart. Hvor fanden? Ja, altså lige nu er jeg inde i parken, der ligger lige ved siden af banken. Hvorfor skal jeg herovre? Jeg spiller den i nærheden af parken. Station, nærheden af parken. Nej, det er ikke mig, der har købt det her hus. Ja. Hvem var det, der ville købe Tine selv? Undskyld. Ja. Mig! Altså, hvad skulle lige noget chance, jeg ved det? Kunne jeg få en bue? Nej, kan I komme ned heropfra? Tak. Jo, du kan gå ud af døren her. Så, nu har jeg skrevet noget. Åh, oh, fuck. Tak. Her er skiltet. Yes, hvor meget koster 9. sal? 9. sal, det koster, som der står, 100 kroner. Hey. Okay. Jeg betaler 900 kroner. Ja, når du engang finder mig. Okay, skulle jeg ikke have 10. sal? Det gør jeg. Nu har jeg betalt 100 kroner til dig, så vil jeg gerne have 9. sal. Ja, jeg står jo ligesom lige her. Ja, så får du 10. sal. Her er et... Ja, jeg skal lige sætte... Skal jeg ikke have 9. sal? Jo, hvis du skriver noget i chatten, så skal du se, hvad der kan ske af magi. Så, der har jeg skrevet noget. Det er også. Det er fordi, jeg skal lige herovre. Det er alle, der er betjente, tager uniformer på. Jeg har uniformer på. Jesper, du er blevet eftersøgt mere, end du er inde på Otterlife. What? Ja, det tror jeg er lidt der står i dag, kan åbne og lukke den døren. Men hvor køber man til den her rutsjebane inde i Tivoli? Hvor køber man vogne henne? Nej, hvor er Basse henne? Er Basse lukket ud? Det gør du ved billet. Ja. Okay. Nå, den er jo gået i stykker, ja. Åh, ja, det er... Benjamin, har du givet mig 9. sal? Fuck! Ja. Halvdøren, den bugger. Jeg har betalt dig nemlig. Jeg kan ikke bruge den. Bare kom op på 9. sal. Benjamin! Hallo, min dør, den bugger. Jeg kan ikke åbne den. Jeg vil gerne have 8. sal. Jesper, du står! Kan du ikke lige teleportere mig derop, fordi... Det kunne godt være, jeg skulle lade være med at sidde og fortælle folk, hvor jeg er henne. Ja, sig lige ved din station, station, eftertællelse af Jesper Lidén. Jeg har fundet Jesper, Jeg ved ikke, om han er bis. Station, station, vi har virtuel kontakt. Jeg har fundet Jesper, jeg har fundet Jesper. Lige der! Han løber, jeg kan ikke løbe. Jeg kan ikke løbe, jeg har ikke noget med. Benjamin! Den kunne. Jeg er TK. Jeg dropper mad til dig. Der ligger en flæskesteg på jorden. Benjamin, nej. Ah, der var lukket. Hvor er han? Der. Benjamin, der var en mur i vejen, mand. Kan jeg ødelægge? Benjamin, det gjorde du bare ikke, det der. Ødelægge. Sådan der. Hvor er han? Vi har visuel kontakt. Hvor er han? Hvor er I? Benjamin, gå lige hen og ødelægge det der skilt på 10. sal, så giv mig Nu sidder jeg fast. Det virker ikke. Nej, du kan ikke. Hvor er du? Det er lige meget. Det er fordi, det er claimet. Det er lige meget. Jesper, hvor er det? Er det claimet? Ja, de må alligevel ikke. Hvem var det, der skulle have 9. sal? Det var mig, Matron Short. Så skriv lige Night i chatten, fordi så virker det. Ja, det er noget, vi har lavet. Station, meldingsskift, er der nogen, der har visuel kontakt med Jesper til dagen? Hvordan slap jeg fra jer, mand? Hvor mange havde jeg efter? 2 eller 3 stykker? Er der nogen, der har set Jesper til dagen? Do you not have access to the command? Nej, bare skriv Nate. Du skal ikke skrive spørgsmål, bare Nate. I chatten. How fuck, hvad laver det lige? Benjamin, kan du ikke bare give mig et skilt, fordi så kan det være, at det virker? Nej, du kan ikke sætte det på døren. Det er noget med, at det er fordi vores plugins, den har... Prøv at lade vente. Sådan der. Ja. Jesper? Ja? Nu får du lidt skygge, så du ikke kan blive opdaget så nemt. Nå, men jeg er jo slået frem. Ja, men hvis du kommer i... Hey, Benjamin. Hallo, hvis han skal have mørke, så vil vi altså gerne have buer.
Han løber over, yeah. han løber væk fra os, så vi vil gerne have noget at skyde ham med, når vi kan se ham. Kan du ikke lige TP mig op til mit hus? Jo, hvis jeg skal lige Jeg har fundet Jesper. Gentager, jeg har fundet Jesper. Hvorhen? Hvor er han henne? Han har lavet et hul, jeg kan se ham. Skriv lige i chatten. Hvorhen? Du havde kræftet med fundet mig, mand. Fuck. Hvor er han? Jeg troede bare, du sagde... Ja, ja, han? Jeg har ikke noget at slå med. TP mig til ham. TP mig til ham. Jesper, jeg kommer. Så det er vi mod ham. Hvor er kan han? Kan du ikke lige skrive i chatten? Bulsen 04. Nej, han er ikke gamer. Hallo, der, når du har TP'et dig over til ham, giver du så lige til mig. TP mig derovre. Så, nu har jeg skrevet ned i chatten. TP mig lige derovre. Nå, har jeg fået et hus, eller hvad? Hvad? Øj. Jeg troede kun, det var for sjovt, at sagde, at du havde fundet mig, mand. Så kunne jeg bare lige pludselig se dig, mand. Jesper, jeg brækker nakken. Og skriv igen i chatten. Færdig. Skal jeg skrive igen i chatten, eller hvad? Ja, sådan. Du kan af. Jeg skulle bruge et job. Jesper, hvor er du henne? Er han stadig den, hvor hesten er? Jeg har fundet ham. Hvor er han? Se, hvor han er. Prøv at se, hvis du åbner døren. Nej, han er helt ude for nope. det der... Et tivlid. Nej. Hvorfor kan jeg ikke komme op? Ja, det der, det gør vi. Er han med tivlid? Ej. Jeg ved ikke. Han er helt ude fra tivlid og alting. Jeg skal lige hurtigt tage. Fuck. Jeg skal lige tage mit håndboldtøj på. Kan man ikke TP? Yes, hvorfor gider min mand ikke at løbe? Og hvem var det, der ville have den slag? Kan man ikke TP? TPA hedder det. TP, jo, det er der ikke nogen, der kan... Er der ikke nogen, der gider TPA, Mike? Det var mig. Hvem er det, der har fundet ham? Ja, TP. Det er mig. Hvad hedder du inde i Minecraft? Hvorfor 0-0? Jeg kan godt lide Jesper, ja, han stikker bare af. Skal han vil have den? Okay, jeg vil dø. Sådan vil I bekæmpe politiet. Ja. Falsen 42-00. Jeg skulle egentlig bare bruge noget mad lige nu. Hvor mange penge har du? Oh shit, han bruger på et TPA. Ja. Skal jeg TP ham? Og så løber vi. Jamen det er fordi, jeg har ikke løb. Der er nogen, der sidder TPA, og jeg kan ikke løb. Hey, hvor er du, Jesper? Politi! Det ved jeg ikke. Hallo, politi, vi har ikke gjort noget. Hallo, TP mig over til dig. Fuck. Hallo, politi, vi har ikke gjort den. Hallo, tag mit svær. Giv mig mit svær igen. Giv mig mit svær. Wow. Okay, slap af. Det var dig, mand. Hallo. Hey, der er sådan noget, der er bare ikke på. Du har TP mig over til der, hvor Jesper er. Stille. Tjek, lige stille. Jeg kan ikke komme op i det lortehul der. Det kan du nu, Jesper. Nej, det får du heller ikke. Og hvad fanden laver du? Du prøver at smadre. Hvad fanden laver du? Jeg vil godt lige vide. Hey, betjent! Rasmus. Hvorfor sagde han lige skrevet nu? Fordi jeg er træt af at høre på jer. Betjent! Betjent, begge for at prøve Sebastian. Sebastian har noget mad til mig. Ja. Okay, I får noget mad, men det koster. Jesper, jeg har noget til dig. Benjamin. Nej, vi har selv noget. Nej, han har noget til mig. Benjamin. En steak for $1. Hvad? Og det gider vi ikke. Gider du at tælle for 5 minutter? Prøv lige at vand. Jeg må jo dele lidt snud for Jesper. Jesper? Ja? Jeg har noget til dig. Okay. Det kan jeg ikke. Okay. Der er også et skelet, der står og skyder på mig, mand. Skrid noget. Det var et hotelværelse. Skelet. TP mig. Ja, stille mit hotelværelse. Det er jo. Ej, TP mig nu for helvede. Nu! Yes!